Yes. God lørdag aften. Kan du godt lave en lille video? Det er da ikke sådan, at vi ikke kan. Det kan vi da godt. Vi har lavet meget video til mange dage, men ikke en lørdag aften her. Jo, jeg vil godt lave en video, der hedder god lørdag aften. Det er klokken ved at være halv ni. Jeg ligger og roder med det der. Det er mit nye videosager, der hedder noget med playing with Flight Radar 24. Det bliver altså nødt til at lave på dansk. Nej, på engelsk selvfølgelig. Så kan jeg selvfølgelig også lave noget på dansk, der hedder Leje med Flight Radar 24. Det kan jeg også gøre. Det er så lidt nemmere at snakke engelsk, så er der bare ikke nogen, der kan forstå, hvad jeg siger. Her fra YouTube. Jeg har så betalt mine regninger i går, så nu skal jeg bare gennem weekend ind i næste uge, gennem næste uge, og gennem næste weekend, så kan jeg faktisk allerede se, hvor meget der kommer af YouTube-penge. Jeg dropper alt det der idéer med at købe Lego eller noget som helst. Jeg køber ikke noget som helst på det der kreditkort, fordi jeg skal bruge næste uge, jeg skal bruge 900 kroner. Jeg blev til at købe, så jeg optaget så meget video, jeg har brugt den der på 5.000 gigabyte på halvanden måned og sådan noget, under to måneder. Jeg blev til at købe sådan en her på 900 kroner. Men jeg har ikke betalt afdrag nu på min shopkredit, det gør jeg næste uge. Der er jo cykel og til Lidl i morgen og sælge flasker, så vil jeg købe sådan en wienerschnitzel. Pakke wienerschnitzel til 25 kroner. Sådan nogle såkaldte elefantører. Og det er sådan nogle grisekød. Det er sådan nogle panerede grisekøds wienerschnitzler. Det er altså stort, det er 500 gram, så der er så 2x250, det er altså en stor en. Sådan en med 250 gram. Og så en ordentlig klat ris ned til. Så kunne man jo også, næsten så er næsten først bare næssovs, det har vi ikke. Man kan også putte brun sovs selvfølgelig. Så hvis der skulle være 35 kroner, så køber jeg nok sådan en tortilla ost. Så, men nu er regningen i hvert fald betalt, det var i hvert fald en meget god start, så nu har jeg i hvert fald min lejlighed. Jeg har min lejlighed en måned mere. Klokken er 8:05. Jeg vil uploade den her.